Når du har afleveret en skriftlig opgave, har du mulighed for sammen med din lærer at skrive kommentarer til opgaven og genrette den, og derved få en dialog om, hvordan du kan blive bedre. Se med her. For at se de opgaver, du har afleveret, og eventuelt de kommentarer, som din lærer har skrevet til skriftlige opgaver, trykker du først på studieaktivitet. Dermed kan du vælge dit hold. Jeg kan her se, at min lærer har set på min opgave og lavet en vurdering. Det kan være bestået, det kan være som den her, kommenteret, lave nogle ændringer, det kan være ikke bestået, det kan være genaflevering, eller hvad din lærer nu synes. Jeg kan se, at min lærer har kommenteret opgaven, og jeg kunne tænke mig at se kommentarerne i opgaven. Derfor trykker jeg på Vis filer. Hvis jeg vil se den opgave, min lærer har rettet, tjekker jeg, at det er min lærers brugernavn, der står på opgaven, og så trykker jeg blot på opgaven. I min opgave, som min lærer har rettet, kan jeg se dels min lærers rettelser, og dels om de har skrevet kommentarer. Hvis min lærer har skrevet en kommentar til mig, kan jeg ved at trykke på kommentaren svare min lærer, og på den måde kan vi have en dialog omkring, hvordan min opgave kan blive bedre. Jeg kan også skrive videre på min opgave, indtil jeg er tilfreds med den. Når jeg er tilfreds, lukker jeg bare, og opgaven er nu gemt i den nye, og din lærer kan gå ind og se den igen, og I kan på den måde have en forbedrende dialog omkring din opgave. Der findes mange forskellige måder at aflevere opgaver på. Men når du har afleveret en skriftlig opgave, er her en rigtig god metode til, hvordan dig og din lærer kan have dialog om, hvordan du kan gøre dine opgaver bedre.